Når vi snakker om syre og baser, så kan vi ikke rigtig bruge, når man snakker om bjergdiagrammer. Og her kan man illustrere grafisk, hvor meget syre der er i ens opløsning, og hvor meget af den korresponderende base der er i ens opløsning. Herude af x-aksen, der har vi pH-værdierne. Og af y-aksen har vi andelen af stoffet på syreform. Og har vi også, at xs er lige med 1, så er alt stoffet på syreform. Og den her graf, vi ser ned gennem bjergdiagrammet, den illustrerer den hydron, som syren afgiver. Og man kan se dens forløb ned igennem, at der bliver, jo ved højere pH-værdier, der bliver mere og mere stoffet på baseform. Og det giver syrebrøken, som man kan se i formelsamlingen. Og det illustrerer jeg, hvornår noget er på syreform og noget er på baseform. Er det mere? Hvis man så har en dihydronsyre for eksempel, altså en syre, der kan afgive 2 hydroner, så vil man se, at der kan være 2 af de her grafer, som afgiver hydroner med forskellige pH-værdier. Altså en hydron er mere villig til at blive afgivet ved en pH-værdi end en anden. Og den her form midt imellem, den her form her, hvor vi har syre og basen her, så har vi altså amfolytformen herinde, hvor stoffet opfører sig både som en syre og en base. Den har begge egenskaber.